rechts, hoor, doe. Gaat links. Stop. Tobias, kom nu. Hvad? Kom. Kom nu. Hvad sker der? Kys. Nej. Skal vi kys? Kys. Jeg skal ikke kysse med ham her, mand. Kom nu. Kys nu bare. Vi kysser, hvis I kysser bagefter. Okay. Kom så, mand. Det er det bedste, det her. Ej, okay. Stop nu. Stop. Hvad bedste, homies? Hvad er der sindssygt, mand? Hvad er der? Hey, kæft, ham er den bedste. Han kysser godt. Nu er det jeres tur. Det er derfor, vi gjorde det. Dobbelt så meget. Nu. Hep, vi bytter plads.